er vi på vej tilbage til bilen. Og så har jeg et sted mere, hvor vi skal tjekke for Maria hønedderkoppen, og så må vi give op og vente på en dag, hvor det ikke blæser så meget. Hvor det er endnu varmere. Ja. En lille sno på vejen. En han, der er ude og vandre. Nu må se, om vi kan komme lidt tættere på ham. Kaffe. Faxe Kondi. Kage. Ui. Jeg har lige været træt på en hugorm. Hold da op. Det må vi hellere lige få filmet. Den blev hurtigt sur der. Ja. Ja, men det kan være, jeg skal til at kigge mig lidt for. Selvom at jeg kun har kaffe i hovedet. Ja. Det var da godt, jeg ikke trådte på den. Så har jeg været kaffe på sygehuset. Ja.